Elektronisk, harmonisk, sonisk, super, super shit. Mister Bang og baner vejen for nu school kids. Hvor der smelter på tunger, unger råber unifin. Sikke blikke for modne kvinder, der vil kunne det. Så frisk lige tilpas, som alt den der spaghetti. Jeg tror på, jeg kan flyve, ligesom I can aim. Aldrig, aldrig tøv, når vil du også starte fetish. Party, party, lad det gå ned, som var det konfetti. Yeah. Hæng op i barn, pæntnejtak. Hjemme ved dog, pæntnejtak. Dyb seriøst, pæntnejtak. Tidlig op i morgen, pæntnejtak. Skændes med min dag, pæntnejtak. Hold os tilbage, pæntnejtak. Hell no, vi fucking blow. Alle ude på gulvet, no. Alle ude på gulvet, no. Hver mandag til torsdag kl. 15 på 7'eren.